Nu siger den noget. Så nu kører den. Starter jeg igen. Nu starter jeg op forfra. Starter du forfra? Ja, det er jeg nødt til. Så står jeg forkert i lyset. Ja, det må du ikke bare. Jeg ryster så. Så ryster jeg så på hånden. Men førhen, det virkede det ikke. Der var ingenting optaget. Intet. Jeg synes, det er det værste, når vi skal blive op med de store ting. Der er sgu ikke til. Nej, jeg tænker på, at jeg skulle være herinde til at ringe med det her. Så er de her billeder nede i Flensborg. Der er fandme i aktivitetshuset og med. Ja, det gør faktisk. Jeg fik solgt 3 billeder med. I Tyskland? Ja. Jeg fik faktisk solgt lidt til fanisering. Ja, det kan jeg huske, du sagde det. Ja. Og det var Det er flot. Jo, ja, er det går? det er akvareller, der hænger. Alt det er flot, det her. Okay. Jeg synes, at det er faktisk sidder i Jeg synes, det er godt, at man også jeg kommer ikke over til at snakke meget der. Ja. Ikke så det. Så tager jeg dig lige. Så. Det gør det vel ikke noget, du får på. Det er jo dumme. Det skal jeg lige have sagt. 2 meter. Nå ja. Det er rigtigt. Han står der, så alle må spørge ham. Ja. Så, det er ham. Ja, og han bor jeg her i byen. Du må gerne have ham snak. Han står der ikke til. Nej, kan jeg komme med? Ja, ja. Det kan jeg ikke på grund af lyset. Lyset går galt nu. Det er bedre. Ja. Ja, det kan godt være, at det bliver så rystende, så det er ligesom husene her, de ryster. Min hånd, den ryster altså efterhånden med voldsomt. Lyset, så kan du ikke se farven. Du kan godt lægge 10 til inden. Ja, mindst. Ja. Hvad er vi oppe på? Der er en sort stykke ekstra lige nu. 50? Er vi oppe på 50 så? Ja. Det er svært. Det er Jamen, jeg ved ikke, hvor længe det går godt det her. Nu bliver jeg der. Hvad?
Jeg får lidt for min, der er nogen, der bruger det. Jamen, det tror jeg også. Det får vi også. Ja, jeg har lidt. Alt det, jeg siger, det får vi med. Jeg har nogle fine billeder af mit vasketøj. Der er det hele rigtig klart. Min hånd, den ryster. Det bliver svært en lang video, det her. Hvem gider sidde og se den? Det var da godt nok en skam, Marianne. Nej, ved du hvad, du må sikkert